sådan tillader sig både at postulere og næsten kræve, at der skal være solskin, når vi skal holde gudstjeneste i haven. Måske må Herre mene, at vi skal nok være lidt mere ydmyge. Men på den anden side set, kan det jo også være vejvendt af en bønhørelse af manges bønder gennem lang tid, hvor man har trængt til. Og så kan vi jo være glæde os for, at vi har den prægtige kirke og holde gudstjeneste i, når det regner. Se, gudstjeneste i dag var jo som tilrettelagt på en anden måde, fordi det skulle foregå dernede. Og det vil også komme til at bære lidt præg af, men det bliver nu ikke ringere af. Jeg vil nu bede jer om at rejse jer, så vil jeg læse en tekst for jer. Og det er fra salme 8 i det gamle testament. Herre, vor Herre, hvor herligt er dit navn over hele jorden. Du som har bredt din pragt ud på himlen. Børns og spædes mund har du grundlagt et værk mod dine modstandere for at standse fjender og hævngærde. Når jeg ser din himmel, dine fingers værk, månen og stjerner, som du satte det, hvad er da et menneske, at du husker på det? Et menneskebarn, at du tager dig af. Du har gjort det kun lidt ringere end du, men herlighed og ære har du kronet. Du har gjort det til hersker over dine hænders værk. Alt har du lagt under dets fødder. Får og okser i mængden, selv de vilde dyr, himlens fugle og havets fisk, dem som færdes med havens liv. Herre og Herre, hvor herligt er dit navn over hele jorden. Amen. Kære menighed, skal man være dum for at tro på Gud? Jeg synes ikke, der er nogen, der mener, må være grund til, at der stadig findes mennesker, der kan tro på noget så tåbeligt som Gud. Ateister kalder de sig. Disse kvikke og oplyste mennesker, der mener at have gennemskuet tingene, så de med fuld overbevisning hævder, at religiøse mennesker er mennesker, der befinder sig på et lavere udviklingstrin. Disse ateister er efter at have ligget underlejet i flere årtier, igen for alvor vågnet op. De afholder store internationale konferencer, og højt estimerede universitetsfolk udgiver i den strøm bøger, der alt sammen har som formål at vise og fortælle, at hvis man tror på Gud, så er man ikke rigtig klog. En gruppe internationale ateister kalder sig lige frem The Bright, de kvikke, for ligesom at slå fast, at de er meget kvikkere end dem, der tror på Gud. Så der er nok ingen tvivl om, at denne opblomstring af ateisme hænger sammen med, at religionen i de sidste år igen er kommet til at spille en langt større rolle i samfundet og i samfundsdebatten. Ikke mindst har vi oplevet det i USA, hvor de konservative kristne, de såkaldte kreationister, med deres meget bogstavelige læsning, har haft stor indflydelse helt ind i det Hvide Hus. Og her i Europa har ikke mindst muslimernes meget markante synliggørelse af deres religiøsitet, ligesom naturligvis Al-Qaidas terror, bliver med til at understrege, at religion bestemt ikke er et overstået kapitel i verdenshistorien, svært imod. Så nu kan jeg jo ikke fortænke disse ateister i at være betænkelige over for både de meget fanatiske kristne, såvel som de meget fanatiske muslimer. Men at skære al religiøsitet over en kamp, sådan som de gør, kan jeg naturligvis kun være meget uenig med dem. For der er naturligvis meget stor forskel på, hvordan
for eksempel de kristne fanatikere i USA læser deres bibel, og så den måde de fleste kristne herhjemme læser deres. Når de kristne kreationister med Bibelen i hånden hævder, at Gud skabte verden på præcis 6 dage for præcis 6.000 år siden, ja, så mener de, at det er en indiskutabel sandhed. Og derfor modsætter de sig med voldsom kraft, at børn i amerikanske skoler skal høre om for eksempel Darwins udviklingsteori. Overfor en så firkant og bogstavelig tolkning af Bibelens skabelsesberetning vil de fleste kristne med god grund også stå af, ligesom ateisterne gør. For der er naturligvis mange gode grunde til, at fæstne lid til naturvidenskabens forklaringsmodel, der peger retning af, at universet opstod for knap 14 milliarder år siden, og at dyr og mennesker er blevet til gennem en lang proces gennem en million per år. Om end det selvfølgelig ikke med 100% sikkerhed kan siges at være en evigbyggelig sandhed, for det er og bliver jo også kun en teori. Ja, en teori. Og lige netop ved så blindt at ville ophøje en teori til en evigbyggelig sandhed, afslører ateisterne i grunden sig selv, som værende lige så fanatisk troende og religiøse mennesker, som dem, de angriber. De tror ganske vist ikke på Gud, men de tror blindt på videnskabens teori. Gud kan ikke bevises videnskabeligt, siger han. Ergo kan han ikke være til. Men det er som om de i farten glemmer, at videnskaben jo grundlæggende er baseret på netop teorier og hypoteser, som jo heller ikke nødvendigvis kan gøres til egentlig sandhed. Lidt spor, som nok var en af de 20. århundredes største videnskabsmænd, sagde engang, at jo mere det lykkes mig at få indsigt i naturens mysterier, des mere må jeg erkende, at jeg ikke forstår. Der gives ikke med videnskabens teorier i en for altid objektiv sandhed. Det, der synes at være sandt i dag, kan meget vel vise sig at være forkert i morgen. Videnskabsmanden Albert Einstein, som utvivlsomt er et af de klogeste hoveder, verden har set, gik endda længere endnu, da han engang udtrykte, videnskab uden religion er lam, ligesom religion uden videnskab er blind. Religion og videnskab er med andre ord ikke to modsætninger. De er ligefrem nødvendige for hinanden, mente Einstein. Eller som en anden dansk videnskabsmand har sagt, videnskabens opgave er at finde ud af hvordan, mens religionens opgave er at finde ud af hvorfor. Så kære menighed, der er ikke meget, der taler for, at man ligefrem skal være dum for at være troende. Jeg har Einstein ret, og det tror jeg naturligvis, han har. Så er det lige ved, at de troende, der hilser videnskaben velkommen, faktisk er de mest begavede. Og begavet, det er jo netop, hvad den troende er. Den troende er jo netop et menneske, som har fået troens gave.